mig og mine kollegaer. Okay, og I kommer til at høre, at jeg siger okay en del gange, ligesom på en god selv for at gøre det, jeg gerne vil have. Og lige nu, der kom Else, som har den sorte trekant her, hun kommer altså over til mig. Okay, det er sådan, at lige meget hvor vi placerer de her skilte inde i vores scenarie, så vil sælerne altså kunne finde deres arve. Så lige her foran mig, der har vi Else i den sorte trekant, ham der hopper op ad vandet lige om lidt, han hedder Arn der. Så har vi, og han har altså en rød kryds, så har vi ude ved siden af ham, Rasmine med grønne firkant, og over på midten, der har vi Gaia med en sorte stjerne. Okay, so the first thing we did was finding the name tags for the seals. These are the signs in front of me and my colleagues. Each seal has their own name tag, so in front of me by the black triangle we have Else. On the middle, by the green square, we have Rasmine. She's jumping out of the water there. And then by the red cross out in the middle as well, we have Arn. And in the middle, over here, by the black star, we have Gaia. Okay, you'll be hearing me say, oh, okay, a lot of times, but this is a praise for the seals for doing what I wanted to do. And right now, when I'm talking to you, I just want Else to stay here and give you next. Okay, vi har to forskellige slags af sæler. Vi har vores gråsæl, og så har vi vores spættelsæl, og det har vi altså også her i Danmark. Else, der ligger foran mig, hun er den største af vores sæler, hun er en gråsæl. Så har vi Rasmine, der nu er præsenteret før, hun er vores anden gråsæl. Okay, og Rasmine er den ældste af vores sæler, hun er 18 år gammel. Så har vi vores spættelsæl, det er Arn, der kommer over der. Og Arn er den eneste spættelsæl, vi har. Han er faktisk også den eneste kan, vi har i vores scenarie. Okay. Den spættelsæl er den mest almindelige sæl, vi har her i Danmark. Så hvis man tager en tur til stranden til en sæl, så vil det altså oftest være en spættelsæl. Okay. So we have two different kinds of seals in our scenarium and in Denmark as well. We have the gray seal. Jeg synes Else, at jeg blev lidt forstyrrende, så skulle lige over og se, hvad der skete, men vi skal gerne komme tilbage. Nu har det med en gang været lige at skulle teste mig lidt af for at se, om det giver noget, hvis vi slutter væk og så kommer tilbage, for så er det egentlig været god.